Og det er helt vildt svært, men jeg synes, man har nogle redskaber, som menneskeheden heldigvis har lavet. Og det er blandt andet litteratur, det er myter, det er historier, vi kan læse os til om, hvad andre har gjort i svære situationer, hvordan andre har tænkt, det er filosofi. Det kan også være de kristne myter. Det kan samtidig være historier fra det nye testamente, for eksempel, som man kan bruge som retningslinjer. Det kan være Odysseen, det kan være store digterværker, det kan være alt muligt, hvor man kan hente idéer og inspiration til at gøre det rigtigt, og til at se, hvad andre mennesker i meget, meget svære situationer gør. Græske tragedier, frygtelige dilemmaer, hvad skal man gøre, men at Guden kræver det, men ens kærlighed til familien kræver det. Og det synes jeg, der synes jeg heldigvis, at der er rigtig mange ting, som er jordiske, som er skabt af mennesker, som man kan tage fat i og bruge til det. Mm. Det er absolut. Og det, man kan sige, litteraturen eller litteraturens kraft er jo også, jeg tror mange, eller jeg har i hvert fald kendskab til nogle mennesker, der faktisk, hvor litteraturen er en, udover den agerer, det som du nævner nu, så vil det for nogle mennesker faktisk også være den vej, at man begynder at blive religiøs, fordi man kommer så meget ind i den der, kan man sige, verden af de der meget store begreber, at man så på den måde kommer den vej, men, og præster er vildt litteratur, så det der er for slægt inde. Men det, som selvfølgelig adskiller din måde at bruge litteraturen på, eller at bruge litteratur på den måde, men nu at bruge det nye testamente på, det er jo, at der er myndighed bagved, og det er der så ikke for dig. Der er det bare menneskeskabt historie, som du kan blive klogere af. Jamen det kan vi selv også sige. Men det var i hvert fald et forsøg på at svare på det spørgsmål, som jeg følte, hvor det jeg tænkte også, hvad gør jeg egentlig, når der er en, der har lyst til at pande en? Altså, hvad gør man? Men stadigvæk, så vil du vil jo ikke have en, du vil ikke henvise dine inspirationer til noget, udover at det, du har læst dem. Du er ikke forpligtet til at følge det, du har lært. Kun forpligtet dig selv, kan man sige, din egen dømmekraft. Ja, det er det. Måske, ja. Jeg vil sige, at jeg er forpligtet af det at være menneske og noget i den retning, men altså, men jeg kan ikke. Også interaktion med andre, altså. Det samfundet og fællesskabet påvirker dem. Også det er en interaktion, som også ligger i moralbegrebet. Og det er moralen et absolut begreb for dig? Nej. Ordet moral er bestemt ikke et absolut begreb. Der er ikke noget, der er absolut ud over det kristendomsland, der er ikke noget, der er absolut ud over budet og evangeliet jo. Lov evangelium, det er absolut. Men det er klart, ordet moral er jo, nej, det er ikke et kristent ord. Det er jo, eller, det er jo ikke en del af kristendom, at tale om moral. Det er jo en almindelig menneskelig ting. Så nej, begrebet moral er ikke absolut for mig. Nej. Vi går lige videre til det spørgsmål her. Det var lidt sådan lidt mod spørgsmål. Må du sige, at hvor at I så får når du stiller spørgsmålet, om man kan stå med sig. Og hvad er det, du for dig selv? Det er en svær situation, og jeg vil bare se sig selv i øjnene. Det er jo en artig klub, og så tænker jeg, er der en forskel på, hvordan en ikke-troende og en troende vil reagere i den samme situation? Altså, det kan hvor vil du vide fra, at den ene vil tage et bedre valg end den anden? Det kan jeg ikke. Og det er jo, altså, man kan jo ikke skematisk sige ja, som det altid være. Det kunne jeg ikke drømme om at sige. Er noget, der siger dig, at den ene vil tag et bedre valg end den anden? Det kan jeg slet ikke svare på, for det kan man ikke mere skulle snakke om. Det er ikke et generelt spørgsmål, så skal du komme med nogle konkrete mennesker, jeg kender. Det er jo ud som et generelt spørgsmål, ikke? Nej, det var det faktisk ikke. Det er i hvert fald men, som det jeg spørger om, hvordan kan ateisten stole på sig selv? Og så er det jo dig, jeg spørger, og dig, jeg spørger, og dig, jeg spørger. Så det er ikke generelt. Det er til jer som enkelte mennesker. Det kommer med en svær situation, hvor vil du, hvad vil vælge, og nu ser du beslutter dig ud, eller nogen vil kunne. Men jeg har svært med at sige, jeg skal sige forskel, hvis man ikke kan sige, at der er en forskel i, hvordan den ene vælger frem for den anden. Så er det jo et spørgsmål. Nej. For det der er det generelle i den, det er, og det jeg sagde tidligere, forskellen er i det generelle billede, at jeg tror på, at hvis man lever med en tro på, at der er en myndighed, der kan kræve noget af mig, som jeg ikke selv kan anfægte. En fuldstændig suveræn myndighed, som kræver noget af mig. Hvis jeg lever med den bevidsthed og den tro på, at det findes, så vil man, påstår jeg, som troende blive i længden, blive et menneske, der har større mulighed for at gøre det gode, end den, der ikke kan føre ud eller kan føre pligten tilbage til andet end sig selv. Det kan jeg ikke bevise. Så jeg kan bare måske sige, at i en situation, så jeg kan ikke svare på det, spørger om, hvem vil så gøre det bedste af de to. Det kan jeg selvfølgelig ikke. Det eneste, jeg kan sige, er, at jeg tror på, at det at være troende og leve
men i forhold til den myndighed, der kræver noget af mig, noget absolut af mig hele tiden, det ændrer et menneske i løbet af et langt liv. Så du mener, at du på et eller andet tidspunkt vil stå til ansvar for dine handlinger? Er det sådan, man skal forstå det? Altså det gør vi selvfølgelig hele tiden. Det er jo ikke i princippet, at tanken om, du står til ansvar for dine egne handlinger, det ændrer sig jo ikke. Det er overordnet. Ja, men altså, du sagde, at der er en overordnet myndighed, der kræver noget af dig, ikke? Ja. Altså, det betyder, at du vil stå til ansvar for dine handlinger. Overfor en Gud. Jeg står til ansvar over for min egen handling, og det gør jeg, fordi at det er Gud, der har sagt, det skal du gøre, eller du skal... Men hvordan, kan du forklare det? Hvad mener du, at du... Altså, hvad sker der så, hvis du gør et eller andet, ikke? Hele tiden, ikke? Fordi du lever. Så længe du lever, så... Handler du det? Du laver det andet, ikke? Hvad betyder det, at du laver det ene, eller du laver det andet? Altså lige meget om det er gode eller dårlige gerninger, ikke? Hvilke konsekvenser har dine handlinger? Jamen, det kan jeg ikke svare på, for det kommer an på den enkelte handling. Jeg kan ikke komme med et generelt svar på, hvilke konsekvenser mine handlinger har. Det kan, en konsekvens kan være, at det går ud over et andet menneske selvfølgelig. Det er jo en konsekvens at tage at føle på. Det er det, der ligger i hele tanken. Altså, det er religiøs forstand. Altså, det er religiøs forstand. Både i jødedommen og i kristendommen og i islam. Efter bøden, ikke, så er det... Så kommer man altså... Ja, du mener, om Gud straffer mig, hvis jeg gør det. Ja, altså, kommer du i helvede, du kommer i himlen, dit og dat og så videre, ikke? Ja. Er det det, du mener med det, at du står til ansvar i dag? Nej, slet ikke. Nu, som jeg starter med at sige, jeg taler om livet her på jorden. Ja. Og hvis jeg gør en handling mod dig, som er grusom, og du kommer noget til, så har jeg krænket dig. Og så må jeg den bevidsthed, må jeg så leve med. Det betyder ikke, at du slår et lyn ned i mig på Gud som straf. Jeg lever selvfølgelig videre med min sorte samvittighed. Hvis det er rigtigt, så må det da være nemt at se, at de kristne er bedre mennesker end ateister. Vi kan tage 1000 nazister og 1000 kristne, og så kan vi se, hvor kriminelle de er, eller hvor meget de giver til Røde Kors, eller hvor mange gange de hjælper ældre damer over gaden, eller hvad ved jeg, hvad det nu er. Og så lader så man give din statistik, det må så du må påstå, at de 1000 kristne, de så er bedre. Ja, det tror jeg også, det vil være. Faktisk viser undersøgelser. Ja, nu er det Jacob. Og der er faktisk lavet undersøgelser i den retning der med, hvem der er mest, og det er flest penge, det er nogle penge. Jamen, der er også undersøgelser i USA, hvis man kigger på hvilke... altså procentvis, hvem der er repræsenteret i fængslerne, så er ateister voldsomt underrepræsenteret i fængslerne, hvis man tager i betragtning af, hvor få ateister der faktisk er i samfundet. Ja, men nu er du gennem op i den der kildeskale, der er sådan lidt Ja, men det er jo konkret, men det er jo konkret alligevel, det er jo statistik. Det er jo mere præcist undersøgelse, som lærer på 300 millioner mennesker end på 1000 mennesker. Det er mere præcist. Men det er også lidt svært at række forhold til det er... Det er ikke statistik, jo. Altså, det er større for sådan en statsgruppe. Er du et ateist i forhold til Allah? Er jeg ateist i forhold til Allah? Det kan man ikke sige. Jeg tror ikke på Allah, men jeg tror på det guddommelige princip. Så på den måde er jeg ikke ateist. Jeg er bare ikke muslim. Hvilke grunde er det til, at du afviser Zeno, Zeus, Jupiter, Odin? Ja, men nu kommer der igen de der giver til en rationel forklaring. Det kan jeg jo ikke. Okay. Men så har du har valgt det her tro og ophøjet det til tro. Nej, jeg har ikke valgt det her. Det er det der hele pointen. Og det er det, jeg prøver at forklare. Eller ikke hele pointen, det er det der pointen. Som jeg har prøvet at forklare. Fordi eftersom jeg ikke har valgt, at nu vil jeg være troende. Det er jo en af grundene til, at jeg ikke kan forklare, hvorfor jeg er det. Troen kommer, fordi den kommer. Jeg vælger den ikke. At være troende, eller at tage det skridt i sit liv, hvor man siger, eller hvor man kan mærke, at man er ved at blive troende, er ikke et bevidst valg. Hvordan skulle man kunne vælge noget, man ikke kan? Det er ikke herovre. Hvor andre siger, at de dag ud og dag ind skal vælge troen på trods af fornuften. Skal det? Nej, mange andre troende, jeg taler med, de vælger troen hver dag på trods af fornuft, på trods af, altså tro på trods. Ja, jeg selvfølgelig tror man i en eller anden grad på trods, fordi at man skal jo suspendere fornuften. Så på den måde er det ikke en eller anden grad.